Damn! Hvad så, mand? Velkommen til Stunt Food. I dag skal vi altså på Tour de Ice Ice Baby. Vi skal ud i byen og have tre forskellige froderen is. Og vi starter altså lige herover på Niels Hemmingsens Gade hos Milk, som laver sådan noget, det er noget med noget, altså noget frityre donut-agtigt med ambassis. Det er helt, prøv at komme med, det er sindssygt. Okay, kører vi? Det er eddermame med noget greasy ass shit, det her vi har fået. Når du endelig skal have sådan noget greasy ass noget, ikke? Fuck sorbeter og ting, at bare gå all in. Så jeg har bare kørt en med bananasplit, smarties på toppen, karamelsovs og fucking lige lidt nødder. Jamen altså, let's go, man! Holy shit. Det er så greasy, som det kan blive der. Wow. Jeg har prøvet den der is der, bananasplitten. Den er virkelig sådan der dessertens burger der, ikke? Helt luftig donutbolle der. Så bare is, kan jeg bare mærke, at tykker de der smarties der. Fuck, du skal også være hurtig, mand. Den smelter hurtigere, end du overhovedet kan nå at lige tage et billede til The Gram på den, mand. Så, sådan noget med, så har du sådan en sovs nede i bunden her bagefter. Så er det bare døbt derned. Hell yeah. Okay. Det er lige før, at det ikke engang er sommerisen, det her. Det er mere sådan der, din vinterisdessert. Det kan godt være, det er koldt, men så har du lige en varm bolle til lige at køre din kolde is ned. Det er virkelig en heftig omgang. Jeg har kun fået halvdelen af donuten nu, ikke? Jeg er allerede flækket. Altså, stakkes de næste spots, vi skal ud på, det bliver bare sådan noget. Kan jeg få en halv kugle is, tak? Må jeg se der? Jeg kan drikke den her. Så skal jeg. Jeg vil sige, skud ud til Milk for at lave noget rigtig snask. Det er den helt store tur, mine damer og herrer. Der er selvfølgelig også lille bager eller lille vafle eller noget, du kunne have kørt, ikke? Altså. Når du er hos Milk, hvorfor fanden, altså gør det nu bare. Tag hele turen, mand, og så direkte hjem i brusebad lige bagefter. Nu skal jeg så gengæld ud og lige have noget lidt mere civiliseret spise. Sådan der, så blev det altså nice cream her på Enghave Plads. Mine damer og herrer, hele lortet er vegansk. Det skulle i orden. Jeg har købt en hazy nuts og en oh sweet lemon. Lad os bare begynde at skovle, altså. Det er grineren, fordi det er lavet på kokos, al isen. Den har sådan en kokos vibe. Man kan smage det nærmest af kokos is. Selvom at det er en sweet lemon, så er der altså et fornuftigt fucking chunk af white chocolate nede i. Ristet cashewnødder, hvid chokolade og lemon. Fuck, den er frøren, den er. Det er en syg blanding af, at den er grease og at den er frisk. Hvis du ikke ved, om du vil have sorbet eller om du gerne vil have noget slemt, så kan du tage den her. Hell yeah. Jeg synes, det er nice, at de laver vegansk is, som bare, du ved. Der er så mange mennesker, der bliver skræmt af det ord, men det bare smager nærmest bedre end en tung flødeis. Så det er altså den her hasselnødeis med chokoladestykker, veganske chokoladestykker. Man lægger mindre mærke til, at det er kokosis i den her faktisk. Det opløser på sådan en tilfredsstillende måde. Det er det der kokos, ligesom sådan en kokosolies tendens til sådan at opløse. Det er sådan, det er ikke så fedtet. Det er faktisk ret nice. Okay, de har altså også fucking ispinden derinde.
det kunne jeg sgu ikke lige lade være med også. Og så lige skulle have sådan en lille en også. Lille to go her. Deres Bounty Hunter kokosis, lavet på kokosmælk med chokolade med kokos. Det skal være en kokosmagen, før du kører den her. Det er ren Robinson Crusoe-is, ikke? Og jeg er klar. Mmm, damn! Fuck, den sidder lige i skabet, den her. What? Også den der chokolade, den smelter også på den der helt lækre måde. Den ligner og minder om den der nuki eller et eller andet, sådan en børneis. Ikke? Mor, må jeg få en is? Den er bare sådan der. 1, 2, 3 level op. 4 level op. 5 level op. Fuck det der bager. Så er det is med ske. Køb en fucking popsicle derinde. De har dem med alle mulige flavors også. Øj, kæmpe fan. Det slår din magnum 1000 gange. Jeg har ikke mere at sige. Det er bare den her. Bum. Videre. Og så er det altså bare direkte videre til den næste. Det bliver siciliansk is, som ligger her på Skydebanegade, som er sådan nogle, der går efter at lave sådan der ægte italiensk is. Sådan lidt. Jeg forestiller mig, det er sådan lidt mere sådan. Kører vi altså sidste levende billede, mandarin sorbet, så kører vi en ren mælkeis, som altså er basen for alle deres is derinde, mælkeisen. Og så er der en pistache her, som er sådan der lavet som sådan, forestil dig en peanut butter, bare lavet pistache. Og så er den rørt op i den her mælkeis. Altså, jeg synes, det lyder for godt. Let's get it. Starter altså med at flække the mother ice cream. Mmm. Bare sådan en god vaniljeis. Det syge med mælkeis, det er sådan helt blødt. Du ryger direkte ind i sådan der fløjl, marker, løber rundt. Tøjet blafrer i vinden. Mælkeis. Mm. Jeg synes, det er fedt, de har lavet den her. At det er sådan, det er ikke bare sådan store kugler af is, men det er faktisk den her swirl, de kører. Perfekt. Til the gram. Oh. Okay, det her. Wow. Det er fandme rich på flavor, mine damer og herrer. Holy shit. Hvordan ser en normal pistacheis ud, hvis du går ned i hvilken som helst lille Spongiorno på hjørnet? Så er det sådan en lysegrøn haløjsa med chokoladestykker i. Prøv at se den her. Altså, den er farvet som pistache, ikke? Og så bare det der med, at det bare kørt pistachesmøren ind i. Det gør bare, at det seriøst smager fucking vildt af pistache og har den syge konsistens. Godt arbejde. Og den er også syg. Mandarinen har sådan en lille smule bitterhed i sig. Det er ret fræk. Den, det, er ikke sådan en, det bliver ikke den der syntetiske appelsinagtige smag. Jeg er eddermame formodet at proppe nogle smage ned i det her. Det er måske det bedste håndværk i dag, rent ismæssigt, sådan der. Mm. Den her, det er sådan den der, hvis du virkelig skal have det sådan, gå med over noget is, og ikke bare skal have det grease, så skal du herned på siciliansk is. Det var fandme det fra Tour de Ice, Ice Baby. Shit, man, jeg vil altså sige, at dagens optur, det er så tæt på at blive en ice cream med deres popsicle. Så var jeg altså lige over i Skydebanegade og få den der pistache, som bare lige... Den rører altså lige op og bliver dagens optur. Skud til dem, mand. Tak fordi I kigger med. Bliv ved med det. Og altså, hvis du kender en, som altid plager dig om at komme ned på havnen og spise en gammeldags med 5 kugler og guf på toppen, så kan du lige sende den der afsnit. Vi ses!